Jeg hedder René Mitrofano, ejer af RM Transport i Kalundborg. RM Transport er en virksomhed, der kører meget blandet kørsel. Det var min datter på Herningmessen, der var over at gå rundt, og hun fik den bedste introduktion hos Iveco. Der er mange mennesker derovre, men de gav sig bare tid. Og min datter, hun ved godt, hvordan hun vil have sin bil. Hun har selv stået for den. De var dygtige til at fortælle og være med hende. Vi synes selv, at det er blevet en fantastisk flot bil. Og det hører vi også på gaden, og folk kommer over. De har stoppet hende på færgen, været op og kigge hendes bil. Så hun synes også, det er lidt sjovt, når folk ligefrem kommer over og siger, at den er godt nok blevet flot. Ikke? For mig der er det jo også prisen mange gange. Jo. Og der har de været knivskarpe, både på serviceaftaler hele vejen igennem, og de har overholdt alt, vil jeg sige, med leveringer og det hele. Det har faktisk bare spændende. Jørgen er kommet her som god ven af firmaet, hvor vi har kørt i nogle demobiler. Han siger tingene, som de er, og det er jo det, jeg godt kan lide ved Jørgen. Og så ved jeg, at han er testkører, han kan fortælle det hele om bilerne. Gode og dårlige sider, og frem for andre mærker, for Jørgen kører også andre mærker for at sammenligne. Jamen, komforten betyder rigtig meget, og den har jo sindssygt mange ting. De bor i den hele uge. Der er aircooler til om sommeren, når det er varmt. Der er oliefyr om vinteren. Der er alt i den, vil jeg sige, og der er stik selv sågar i køleskabet. Der er 220 volt. Det er klart, det er lavet. Hun har valgt 2 køleskaber, så hun har fryser i den ene, køleskab i den anden, så hun har mad med til en hel uge med mikroovn og det ene og det andet. Og især fuld luftaffjedring. Det betyder noget for, at chaufføren har huller i vejene, at det bare svæver hen over på landvejen. Og så elektrisk ret, som Iveco også er kommet med. Det vil sige, at man bare sidder, selvom man holder stille med 2 fingre og drejer rattet. Ja, det betyder meget, at chaufføren selv får lov at vælge her, hvad de vil have. At blandt andet sådan noget som madrasser og ligge i. Altså Iveco, det er jo et hjem uden for hjemmet. Fordi det er jo ligesom at køre i en autocamper, eller hvad man vil sige. Det er jo et rullende hus. Det findes ikke bedre.